Hvad skal et godt hjem indeholde? Altså for lune. Vi træffede hinanden, da vi var 17. Det er sådan det. Vi vender os til hinanden. Det er sådan, og det var. Selvfølgelig kan vi også diskutere, ikke? Hvad? Jeg siger, selvfølgelig kan vi også diskutere. Hvad siger du? Men... Så har vi jo 6 børnebørn. Og 7 oldebørn. Ja, vi har sat noget i gang. Det er utroligt, hvad der blev ud af de 2 klatter, vi har lavet der. Men jeg siger altid, man skal ikke gå i seng uden at sige godnat. Nej, og det husker vi også. Jeg så bliver mindre om det. Jeg skal altså lige se min brudekjole. Har du den endnu? Ja. Yeah. Du kan bare ikke passe den mere. Jeg kan ikke passe. Gud, det kan da godt være, at jeg har tabt mig jo. Ja. Ah. Så har jeg også set mine drenge. Man ejer ikke pigerne. Man bor bare sammen med dem. Det er det, vi kører efter. Det er levende væsen, dame. Ja. Det kan ikke give dem noget, man giver dem håndjern på. Hvornår satte du første gang dine fødder her i lejligheden? Det var 3 år. Det var for mig lige som det var næsten var i går. Men I har ikke haft lyst til at flytte herfra? Nej. Hvorfor? Fordi vi kan lide at bo. Kan jeg gemme mig? Nej. Jeg kan godt gå ned i kælderen. Du må gerne komme med ud. Okay. Drengene vil godt have på plejehjem. Nej, ikke plejehjem. De synes bare, vi skal have noget mindre. Nej, de vil godt have på plejehjem nu. Men det vil jeg. Vi skal ikke på plejehjem. Når vi bliver her. Jo, når vi bliver båret ud, siger jeg. Så er det en etværelses. Yeah.